Fra en kommende indvielse til en reel indvielse. Plejecenter Torsbo har jo længe haft en drøm om at få lavet en demenshave for stedets borgere og brugere. Første del den er nu opført og fuldført her i dag, onsdag den 19. december, hvor vi står inde i det nye orangeri, som de altså lige har åbnet her i dag. Og som området herude på Torsbo, så har der selvfølgelig været meget ind over hele opførelsen og tilblivelsen af det her orangeri, det her fine orangeri, som vi står i. Kan du prøve at sætte nogle tanker på, hvad er grundtanken med det hele? Helt kort, så handler det om at komme mere ud. Og vores vejr gør ikke, at vi altid hele året kan være ude. Og det her, det vil hjælpe med et orangeri. Nu står vi her med overjak. Det er slet ikke sikkert, at vi har behov for den, fordi der er faktisk lun herinde. Så egentlig hele tanken omkring at bruge vores udearealer og skabe noget mere udeliv og noget rum udenfor. Og hvordan er det, vi vil gavne stedets brugere og beboere? Jamen, det er jo en fantastisk oplevelse. Man oplever naturen, fordi det er muligt at være udenfor, selvom det egentlig er rigtig koldt udenfor. Så hvad er det, man kan give sig til herude, for eksempel i orangeriet? Det er at være sammen, nyde området, få nogle snakke om nogle af de planter, der er her. Noget af det, som i forhold til omgivelserne. Så få nogle snakke. Og vi har jo rigtig mange, som har en demenssygdom, så det handler egentlig om at fange nogle af de ting, som har været med til at udvikle en. En af hukommelsen jo svækket lige her, men vi husker rigtig meget tilbage i tiden. Og mens du sådan, eller det her orangeri har været ved at blive fuldført og opført, så har I jo selvfølgelig også haft mulighed for at kigge herud med dem, som er herude til dagligdag. Hvad har stedets brugere og beboere sådan sagt til opførelsen og tanker omkring det hele? Det har været en meget spændende og interessant proces. Vi har haft, mens arbejderne har gået herude, det er jo, der skulle fjernes noget og bygges, så har vi haft en hel række af, det har mest været mændene, som har holdt øje med, at dem, som gik og arbejdede, de nu ikke holdt for lange pauser. Og så det har givet anledning til nogle andre snakke også. Erhverv, hvad har de forskellige lavet? Og nogen har måske haft det som fritidsinteresser. Så det har været med til at give nogle snakke omkring livet. Og det her orangeri, det er altså blandt andet blevet opført med midler fra en privat donor, og også med midler fra Ishøj Kommune. Og det fører mig jo videre til dig, borgmester Ole Bjørnstrup. Hvor vigtigt er det med den her slags tilbud, det her orangeri for eksempel, til Torsbo og dets brugere og beboere? Jamen, vi har jo synes, det er super vigtigt. Altså, nogen synes, det er en lille ting, ikke? Men når det hele er færdigt, koster det vel 1,4 millioner kroner. Og så kom der ovenikøbet en donor ind, og det er jo fantastisk. Nej, men sådan nogle ting er utrolig vigtigt, at vi holder fast i og gør det færdigt. Fordi nu er det en speciel sygdom, der jo tænkes på her, demens. Og hvad gør man så ved det? Jamen, man gør det. Man giver nogle oplevelser her. Vi står i orangeriet, så der er desværre ikke noget sne på taget, som der kan være om vinteren, men altså tænk på, at solen bærer ned om sommeren. Det kan vi også forestille os, ikke? Der kan man selvfølgelig åbne lidt op, og der bliver også åbnet lidt op. Men det er jo vigtigt, at man kan få de forskellige sanseoplevelser og oplevelser af at være ude og inde. Her er det ude, selvom man er inde. Vi har jo satset på og sagt, uanset hvad vi øvrigt havde økonomiske problemer, så skulle det her gennemføres. Og vi ser så første del af det, kan man sige. Det udendørsmæssige er jo ikke færdigt endnu. Det bliver færdigt i foråret eller ind mod sommeren. Og det bliver også fantastisk godt at få hele det her på plads med besøg fra pårørende, børnebørn, daginstitutioner osv. Alt kan jo spille sammen på en helt anden måde, end man har kunnet før, for det, jeg synes, for en rimelig penge. Og derfor satser vi jo også i byrådet på sådan nogle gode initiativer. Her er et klart eksempel på, hvor man har fundet det rigtige ovenkøb med noget, beboerne selv har efterlyst på forskellige vis. Og derfor glæder det mig at stå her. Men første del er det ved orangeriet, og sige, nu har vi i hvert fald klaret den del af opgaven. Hvad håber du, at stedets brugere og beboere kan få ud af det sådan på den lange bane? Jamen, det får meget mere kontakt, både med natur, men også med de mennesker, der kommer. Familie eller nu nævnte jeg daginstitutioner. Det kan selvfølgelig også være andre, der pludselig synes, at det må vi lige ind og se, hvad det er for noget. Den kontakt, man kan opnå med naturen, ude og inde, som man siger, den tror jeg bliver oplevet på en ny måde, end vi hidtil har gjort. Mange tak for det. Så vil jeg lige slutte af med dig igen, Dina Munk, fordi som borgmester Ole Bjørnstrup også var inde på, så er det her jo første del af en længere proces omkring hele den her demenshave, som er ved at blive etableret. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvor vi er i processen og hvad næste skridt er?
Vi er faktisk ret langt i processen. Der er jo nogle værting, som gør, at vi ikke kan få malet færdigt. Men næste skridt er at få lavet noget levende hegn rundt om hele matriklen, således at vores borgere, som kan have svært ved at begå sig i trafikken, kan bevæge sig på hele matriklen på Torsbo og få de her forskellige oplevelser, uden at vi skal være bange for, at de kommer til at gå ud på vejen. Så har vi forskellige små aktiviteter i haven, som kan give mange forskellige oplevelser. Vi skal have et dyre folk. Så der, noget af det, som Ole også var inde på, så er det jo årstidsbestemt. Og vi regner med at være helt færdige, som sagt, til lige før sommeren til næste år. Men det er jo også der at kunne åbne op for dyrene. Og så handler det om sanser på forskellige måder. Vi har inddelt det i aktivitet, sådan, så der er noget, der er med legepladser, petangbaner. Og legepladsen er også tænkt til, at vores brugere og borgere, de kan have besøg af deres børnebørn eller oldebørn. Det giver det lidt sjovere, så for de små at komme på besøg. Det er vores opgave også at arbejde ind i de forskellige relationer. Så er der et kolonihavehus, som vi kan gå på besøg i med en kande kaffe og en lille have, som vi de forskellige kan arbejde i. Og så er der sansehaven og vores skov. Så der vil være rigtig, rigtig mange forskellige sanser og aktiviteter. Mange tak for det, og tillykke med den nye orangeri. Tak.